Non, c'est bon. Ok, d'accord. On a le droit de retourner. C'est bon, maintenant, c'est d'accord. C'est bon, ok, go. Hé, Fabien. Hvad så det? Jeg har det fint. Hvad skal du da? Jeg har fået nok. Hver mandag er det samme. Jeg skal lave så meget hjemmearbejde, og jeg har ikke så meget tid til at lave alle disse ting. Min weekend er arbejde. Og når jeg ikke arbejder, sover jeg. Og når jeg sover, drømmer jeg om arbejde. Jeg har fået nok af det bizarre. Sind voll, meine liebe Vanille. Guter Zeit. Drømmen vil så virkelig en svar. Nej, ikke sådan. Og mere, jeg har dårlig samvittighed. Jeg har dårlig samvittighed på grund af Leila. Overdrev du ikke bare en lille smule, Fabien? Okay, drømmer jeg bare med dit hollandske. Men jeg de andre også med litteraturen eller norsk eller det kan jeg ikke. Og jeg med min geografi. Leila giver så mange lektier på mig kun fordi hun ville, at vi bliver bedre til dansk. Hvorfor ikke drive hende nu hver gang? Ja, præcis der. Jeg har overvejet det. Netop. Jeg er en idé, som går rundt i hovedet på mig. Spændende det her. Se, det er hun. Måske det er til at gå i lokalet. Hej Leila! Jeg er så glad til dig i dag. Hvordan går det? Simpelthen. Ja. Godt, tak. Lavede du din oversættelse? Nej, Fabien! Stop nu! Nej, Fabien! Men, Fabien, er du gal? Du er jo sindssyg. Du er jo rammende vanvittig. Du har dræbt Leila. Hun har dræbt. Og de andre, de kommer snart. Det var din idé, Fabien. Men det var kun for sjov. Du er ikke rigtig klog. Virkelig? Jeg tror, du mente det alvorligt. Men, okay, Oti. Vi må skulle ligge at hjælpe mig. Vi kan komme gerne under bordet. Fabien, jeg skal ikke være så dum. Jeg kan kun godt lide den lærer. Ja, Je suis pas là. Ja, men hun overdrev med sin oversættelse fransk til dansk, dansk til fransk og sine fortællinger. Ja, okay, måske, men det var kun for vores eget bedst. Jeg beklager. Jeg kommer til at hans latter. Kommer til at hvad? Hans latter. Nå. Ja, vi vendte en masse med henne. Hendes letter var så smittende. Ja. Jeg foreslår 1 minut tilstand. 1 minut? Ja, 1 minut. Det er længe. Ja, 1 minut. Virkelig et halvt minut? Ja, 1 minut. Okay, 1 minut, ikke mere. Okay, så er det nok. De andre kommer snart. Vi sørger det bagefter. Men hvis det er... Hvis det skulle gå ind til lokale 34, så kunne vi gå ud uden nogen opdagelse. Men du er rigtig dum. Vil du have flere forældre, vel? Du har lige dræbt min favoritlærer, og nu... Så vær glad for at hjælpe dig, for at skulle ligget. Så vækker vi nu. Rolig nu, undskyld så. Under alle omstændigheder er du medskyldig, så du har ikke andre muligheder. Vi skal i fængsel sammen. Det er ikke. Hvor længe tid tror du, vi har?
Bare kun nogle minutter, jeg så Chantal stå udenfor. Nej. Jeg mente, hvor mange år i fængsel. Det ved jeg ikke. Jeg er ikke jurist. Ikke jurist. Okay. For sent, det er Henrik. Du skal ikke være bekymret. Jeg har tænkt på alt. Tænk på alt? Hvad er det? Tænk på alt. Men... Sabine! Men jeg troede, du fulgte min plan. Men du brugte mig. Du har forret mig. Jeg æder dig. Det er din skyld. Jeg vil fortælle det hele. Nej. Jeg har det lige stadig, du skal... Du skal ikke sige noget som helst. Hvis du gør det, fortæller jeg din hemmelighed. Min hemmelighed? Det vil du ikke våge. Sig på mig, jeg mener det. Ja, det er Chantal. Hej. Hej så. Vi skifter lokale. Leila sagde, hun ville møde os. Jeg husker det. Det lokale... 400... Ja, 400 tog, ja. Det er færdigt. Vous avez compris? Det, der var rigtig godt, det var, at de talte. Altså, det var talesprog, og det var fint. Det var fint. Du er død nu. Jamen, jeg er så død, så jeg kan ikke